Terrænorientering. Hvis I kigger ned på terrænbordet og kigger den vej, det er også den vej, vi ser ud i terrænet. Vi har 4 kampstillinger heroppe. 1, 2, 3 og 4 markeret med grønkogler. Skydebanen her går ud på, at vi forventer en fjendtlig styrke, der trækker fra den vej og hernede mod os, hvor vi står. Og derfor vil vi gerne have besat stillingen her. Vi laver en øverindtagning af stillingen, så trækker vi her tilbage igen, så prøver vi at lave et par prøver eller mere, så vi kan finde vej, hvordan vi nu gør. Så hvis I kigger, vi har vores 4 grønkogler, det er de 4 stillinger heroppe. Så var vi oppe og få en sikkerhedsinstruks, så havde vi en linje her, hvor vi havde noget brink og noget herovre, hvor vi ikke måtte skyde ind i osv. Hvis vi havde kigget godt efter, så går der en vej tværs igennem området op og ud i den her retning. Hvis I lige strækker ryg, så kan I se de hvide kantpæle derude. Så hvis I strækker ryg, så kan I se de hvide kantpæle. Og vi har noget buskads heroppe, som er herovre til højre ved vores højre begrænsning, som er markeret med den pind, og vores venstre begrænsning er markeret med den pind. Og vores venstre begrænsning herovre var jo det her foderhus, og herovre var der 2 vandrette liggende bjælker. Forskærningsbrædder. Ja, forskærningsbrædder. Jeg vil gerne have, at det ene hold